Det her, det er vores PowerPoint, og det er en tegnefilm, som er animeret i PowerPoint, og den lavede vi med forskellige brugerdefinerede animationer. Så det er en slags film, så derfor starter man med at komme ind på vores menu. Så hvis vi starter med at klikke afspil, så kan vi se filmen. Det er altså vores rulletekster, som der plejer at være på filmen, hvor man kan se vores navne og hvad den nu er. Det er så titlen. Ene. God titel. Og med nogle animationer i baggrunden. Og her der har vi så Gry, som der går i klasselokalet, som man kan høre. Og så bliver der kastet med papirskole efter hende. Det er så her, hvor Gry går hjem. Dumme skole. Og som I kunne høre på dumme skole, og jeg ved ikke, så har vi ændret på lyden, sådan så at det lyder lysere. Og så har vi så også haft den for forskellige vinkler. Nu går hun så ind i sit hus og tager noget gift. Det er hun så ikke så glad ud på skolen. Her der tager hun så giften, fordi at hun vil gerne dø, for hun havde sin skole. Og her så dør hun så. Og så dør hun. Her kommer der så en hund og slikker hende, sådan for at vise, at det er en trist situation, men hunden har så stadig lidt humør tilbage. Og her til sidst, Yes, så slap vi endelig for hende. så kommer faren. Og Ene det blev præsenteret af os, og stemmerne det er, kan man så se her, og hvem der har lavet de forskellige ting. Figurer og sådan noget. Ja, og hvem der så har fundet på animationer og idéer og sådan noget. Og så er det ellers bare slut. Og det var så filmen, men hvis vi klikker her, går vi lige tilbage til vores menu. Hvor vi så kan trykke på scene. Hvor at, utroligt nok, kommer vi ind på scener. Og man så kan vælge, hvad man lige vil vælge, hvis man ikke fik set noget af det. For eksempel den her. Men her der har vi så scenen, som vi klikker på her. Og så er det ellers bare det samme som sidst. Yes, så slap vi endelig for hende. vi har ikke lavet nogen mulighed for at spole, så vi er lige nødt til at se det igen. Det er der heller ikke noget i vejen for. Nej, fordi det er en rigtig god film. Ja. Og gode rulletekster. Og bagefter, så har vi så tænkt os at forklare lidt om, gå ind på vores bonusmenu, hvor man kan se forskellige ekstra bonus ting, som vi har lavet. Her er vores menu tilbage. Så vi lige klikker på bonus. Og bonus her. Her var vores her, så vil vi godt vise den der hedder gåskitse. Og gåskitse, det var vores første idé til, fordi da vi fik idéen til at lave en tegnefilm, at vi så godt ville have, at man skulle kunne eller vi ville godt teste af, om man virkelig kunne få en figur til at gå. Så derfor lavede vi den her lille test for at kunne vise det. Og nu går vi lige tilbage til bonusmenuen. Og så har vi så sådan en her blooper her, som at der ikke passede ind i filmen. Men så valgte vi at sætte den som bonus, fordi vi synes den er rimelig sjov. Man kan for eksempel se, at hun har kort hår, og der er noget galt med baggrunden, og så glider hun der. Og døren, den blev også lige pludselig meget stor. Og så klikker vi på tilbage her, og så er det stort set slut, hvis vi klikker på tilbage. Det var så alt vi havde. Hvis man klikker på tilbage, så kommer vi tilbage til vores rum, og det var det.